Som vil forklare en differentiel regning, og vores agenda er følgende. Introduktion, 0 punkter, løsning ved f-mærke er 0, differentieringsregler, differentieringsforskrift, foretegn, monotoni og ekstremer, tangent og væltangent, aflæsning af f og x og f-mærke x, og så slutter vi med opgaveløsning. Vi vil starte med at indlede med at fortælle om differentiel regning, hvad den bruges til, hvad det går ud på, hvad man kan differentiere og hvad man ikke kan differentiere. Differentialregning er en meget vigtig disciplin inden for analytisk matematik. Det går kort og godt ud på, at du skal finde ud af, om en graf er voksende eller aftagende. Med andre ord, så ønsker du at finde hældningen af en tangent i et bestemt punkt. Differentialregning viser sig at være meget anvendeligt i funktionsanalyse. Man kan således bruge det til at bestemme funktionens maksimum- og minimumspunkter. Du kan også bruge det til at finde monotoniforhold eller optimering af funktionen og meget andet. Differentialregning er også meget anvendt inden for fag som ingeniører, fysikere og økonomer. Et eksempel på en ligning, der kan differentieres, er denne f af x lige med ax i ente plus bx plus c. Noget, der ikke kan differentieres til gengæld, er lineære funktioner, da det er en ret linje og ikke har nogen buer. For at bestemme nulpunkterne for enten f eller et mærke, så sætter man den lige 0. For eksempel så har vi her. Grunden til, at man sætter den lige 0, det er for eksempel, hvis vi tager her med f-mærke x, det er, at der, hvor man har et nulpunkt, f-mærke har et nulpunkt, der vil der gå en tangent igennem, hvor x er lige 0. Det er også der, hvor der er ekstreme, og derfor så sætter man den så lige 0 ved løsning for at finde nulpunkterne. Og her vil vi finde nulpunkterne. På en differentiel regning, der er der 2 forskellige nulpunkter. Det nulpunkt, det skærer x-aksen, og grafen, eller funktionen for det, hedder f x er 0. Og hvor så kan vi også finde ekstremerne, som ligger der og der, og det hedder, der hedder funktionen f-mærke er 0. Her på den her graf vil f-mærke er 0 ligge her. Og her. Hvor nulpunkten forklarer x-aksen vil ligge her. Og vil ligge her og her. Jeg vil gerne fortælle om differentieringsregneregler. Det er de regler, man bruger, når man skal differentiere en ligning. Hvis vi starter herover, så har vi en ligning, der hedder f af x er lige med ax. Ved denne her, der fjerner man 1x, og ligningen kommer til at hedde a. Så har vi en ligning her, der hedder f af x er lige med b. Ved denne her ligning, der er der ikke nogen x. Så derfor er det bare billedet, der bliver fjernet, og det bliver bare til 0. Så har vi her en ligning, der hedder f af x er lige med n, der er x opløftet til ente. Og ved den her ligning, der sætter man m ned foran x'et, og det ganger man så med x'et. Og så sætter man n minus 1 opløftet til n minus 1. Så har vi den her herover. Den hedder f af x er lige med ax i ente. I denne her, der sætter man n ned foran a'et igen, og ganger det med a'et. Og så sætter man så n op igen med minus 1. Så har vi f af x er lige med kvadratroden af x. Der bliver den til 1 divideret med 2 kvadratrod x. Så har vi f af x er lige med ln x. Den giver 1 divideret med x. Og så har vi den sidste heroppe, som hedder f af x er lige med e opløftet til x. Og den bliver til e opløftet til x igen.
vise, hvordan man differentierer. Når man differentierer, så finder man hældningskoefficienten for en ret ligning i et røringspunkt på grafen. Jeg har derfor indtegnet en graf her, hvor jeg har indtegnet en funktion, og jeg har lavet en tangent i et røringspunkt på grafen, så man kan se. For at finde hældningen for en tangent kræver det, at man kender 2 punkter. Og da vi ikke gør det ved den her tangent, da den kun har et røringspunkt, så indtegner man det, der hedder en sekant, som har 2 røringspunkter på funktionen. Som I kan se her, så går den igennem punktet, hvor vi også har tangentrøringspunktet, og så et andet røringspunkt. Den giver så derfor nu, så får vi noget, der hedder x1, x2, y1 og y2. For at bestemme hældningen for sekanten, som vi gerne vil bestemme, så tager vi udgangspunkt i ligningen her for en lineær funktion. Og der kan vi se, at vi har, som sagt, der skal man kende de her 2 punkter, som vi allerede har fået oplyst her, som er x1, x2, y1 og y2. Det indsætter vi så i, så har vi også det, der hedder delta x. Delta x, det er intervallet fra x1 til x2, det vil sige det, der er imellem. Sådan der også bliver vist. Heroppe ser det lidt større format. Nå. For at finde hældningen for en sekant, indsætter vi så x1 og x2 og y1 og y2 fra grafen ind i funktionen her, som så ses herovre. Og hældningen for en sekant beskrives som, defineres som as. Det kommer så derfor til at hedde f af parentes x plus delta x minus f af x divideret med x plus delta x minus x. Vi gør det eftersom x1 bliver til x, og x2 bliver til x plus delta x, y1 bliver til fx, og y2 bliver til f parentes x plus delta x. Som vi kan se herovre, så kan man så gå x ud her, ud med det andet x. Og derfor kommer funktionen så til at hedde f parentes x plus delta x minus f af x divideret med delta x. Men det her det er blot hældning for sekanten, og det er egentlig ikke det, vi ønskede at finde ud af. Det vi egentlig ønskede at udregne, det var hældningen for en tangent. Derfor så vil jeg sætte delta x så tæt på 0 som muligt. Det vil sige, at delta x bliver meget, meget lille, så vil hældningen for sekanten faktisk være det samme som hældningen for en tangent. Det opskrives på en helt speciel måde, hvor vi siger f-mærket, det vil sige, at den differentierede funktion er lig, og så nedenunder skrives delta x til 0. Og så funktionen, som også ses hernede, kommer så efterfølgende. Og det viser så ligningen for en tangent, i stedet for en sekant. Så går vi så herned og har det bevis, hvor at vores funktion hedder f af x er lig ax i anden plus bx plus c, en typisk funktion. Den skal vi have differentieret, og differentieringsresultatet, det vil sige differentiationskoefficienten, er f-mærke i lig 2 af x plus b. Og det vil jeg så vise gennem beregninger her. Det vi gør, det er, at vi kigger her på funktionen, der er heroppe. Det vil sige, vi kan også bare lige tage et kig på den her nu. Den er mere tydelig at se på. Og så indsætter vi x plus delta x på x's plads i f(x)-funktionen. Og det er egentlig det, vi ser hernede, og det samme ses også med b. Der er også bx, det vil sige, at den kommer til at hedde a, parentes x plus delta x i anden, plus b, parentes x plus delta x plus c. Og så er det, vi skal trække fx fra, og fx, det er jo det, vi har lige her. Så det kommer til at hedde, og det sættes i parentes, og derfor kommer det til at hedde fx i anden plus bx plus c. Og det hele skal så divideres med delta x. Går vi så ned til det, vi skal nu, det er, at der er en regel for, hvordan man udregner parentesen her. Og det er jo følgende det, som jeg også er en udtryk, som jeg har hernede, som ses her. Og det er, hvor man ganger hver led med potensen. Så det kommer til at hedde a i anden plus b i anden plus 2ab. Så hvis vi så kigger herover, så ganger vi x med x i anden. Det bliver så x i anden plus delta x i anden. Det er så delta x og
delta. Og så bliver det jo så 2x delta x. Og det andet, det bliver så det samme. Det vi så gør næste, det er, at vi så ganger ind i parentesen. Det kommer så derfor til at hedde ax i anden, fordi a gange x i anden bliver ax i anden, plus a gange parentes delta x i anden, plus 2ax gange delta x plus bx plus b delta x plus plus c, og så plus ax, hvor at vi så ændrer foretegn til minus bx minus c, eftersom det er en minusparentes, der er tale om. Så er der nogle af dem, der så går ud med hinanden. Vi kan se her, vi kan se ax i anden, er der 2 steder, og de kan derfor gå ud med hinanden. Vi ser også, at bx er 2 steder, og kan gå ud med hinanden. Og det samme kan vi med c. Så tilbage så har vi a gange parentes delta x i anden, plus 2ax gange delta x plus b delta x. Og igen så dividerer vi det med delta x, som vi har gjort gennem hele forløbet. Hvis vi så kan vi se på, om der er noget mere, der kan gå ud med hinanden. Og det er der jo, vi har delta x set flere steder. Og derfor så kan vi faktisk gøre følgende. Sådan. Jo. Så det bliver faktisk 2x plus b, som så er resultatet. Og derfor har vi nu bevist, hvorledes at man kan differentiere. Jeg skal bestemme fortegn, monotoniforhold og ekstrema. Hvis jeg starter herovre med ekstremer, så har vi en funktion her, som vi selv har fundet på. Den hedder ax i tredje plus bx i anden minus c. Den differentierer vi så den hedder f mærke er lige med 3x i anden plus 2b i x'te. Det vi har gjort, det er, at vi har sat 3 ned foran a, og så har vi minuset med 1, så den hedder 3x i anden nu. Og så har vi sat 2 ned foran b, så den hedder 2b i x'te. Efter det har vi sat vores differentierede funktion er lige med 0, og vi har fået 2 punkter, som hedder x1 er lige med 1, og x2 er lige med 3. Så skal vi beregne fortegnene, og det gør vi ved at tage et tal, som er mindre end vores første, som er 1. Og det har vi så taget 0, så den hedder f mærke i parentes 0 er lige med 1. Så har vi valgt at sige f mærke i parentes 2, og det er fordi det er tal mellem 1 og 3. Så f mærke i parentes 2 er lige med minus 1. Og så her til sidst, der har vi valgt at tage tallet 4, og det er fordi, at det er højere end 3. Så den hedder f mærke i parentes 4 er lige med 1. Og vi kan se her på fortegnene, at den her den er i plus, den her er i minus, og den her er i plus. Det vil sige, som man kan se herover, at det starter med at være voksende fra uendelig til 1, så er den aftagende fra 1 til 3, og så er den voksende igen fra 3 til uendelig. For at finde ligningen for en tangent, har du så funktionen, og du har fået givet x0 og y0. Har du ikke fået givet y0, så skal du regne y0 ud ved at putte x ind i funktionen, og herefter regner du så y0 ud. Når du har y0, så har du x0 og y0. Så skal du så finde hældningen for a. Hvordan man finder hældningen for a ved at differentiere funktionen. Når du har differentieret funktionen, så putter du x0 ind i den differentierede funktion, og så har du hældningen for tangenten a. Herefter har du så a, x0 og y0, som du så putter ind i den her funktion, hvorefter du har ligningen for en tangent. Vi skal finde ligningen for en vendetangent, hvor vi har en funktion, som vi har differentieret til 3x i anden plus 3x minus 6. Og den differentierer vi så yderligere, som bliver til 6x plus 3. Vi har nu fundet ligningen for en vendetangent, som er 6x plus 3. Det vi nu skal gøre, det er, at vi skal finde vendetangentspunkterne. Og det gør vi så først ved at se, hvor det er, at den her vendetangent den skærer x-aksen. Så vi starter med at sætte f mærke x i lig 0.
Så skriver vi den så op her. F mærke x er lige med 6x plus 3 er lige med 0. Den regner vi så ud således. F mærke x lige med 6x lige med 0 minus 3. Da vi samler x'et på den ene side og smider det andet over på den anden side. F mærke x er lige med. Så trækker vi så 6x fra på begge sider, så der til sidst kun står et x tilbage. Det er 6x divideret med 6 og minus 3 divideret med 6 også. Så får vi til sidst, at fx er lige med x lige med. Det giver så minus 0,5. Så nu har vi, hvor det er af vendetangenten. For at finde ud af, hvor vendetangenten skar i y-aksen, skal vi bruge punktet minus 0,5, som var der, den skar i x-aksen. Så det vi gør nu, det er, at vi tager den første funktion f af x, så sætter minus 0,5 ind på x plads. Så er f minus 0,5 minus 0,5 Så nu har vi funktionen skrevet op med x-koordinatet på x'ernes plads. Så nu regner vi ud, hvad det giver. Minus 0,5 i tredje, det giver minus 0,125 plus halvanden gange med, det giver så 0,25 minus 6 gange minus en halv, det giver plus 3. Minus, vi starter med at gange. Så går lige den op, den ændrer sig ikke. Ganger vi 1,5 med 0,25, det giver plus 0,375 plus 3, som giver os et slutresultat på 3,25. Så nu har vi så både x og y-koordinat, så ser det sådan her ud. Jeg vil gerne aflæse, hvilken graf der er f, og hvilken graf der er f-mærket. Jeg har taget to grafer op, A og B. A, den er f-mærket, som du kan se, da den skærer x-aksen, 0-punktet, har B ekstremer. Nu vil jeg vise eksempel 2, hvor vi skal beregne længden af et kuglestød og den maksimale højde over jorden. Og her vil jeg starte med at regne længden ud, hvor vi kan bruge 0-punktsformen. Og for at bruge 0-punktsformen skal jeg bruge til at regne diskrimianten ud, og det vil jeg gøre her. Og der vil jeg så sige, at jeg starter diskrimianten hedder b i anden minus 4 a i c, og i den her funktion er b af 0,8, og det tager vi så i anden. Det sker så minus med 4 gange 0,05, som er A. Det sker så gange med 2,3, som er C. Dette regnestykke det giver 1,1. Nu har jeg fundet diskriminanten for denne funktion, som er 1,1. Det
skal jeg bruge ind i nulpunktsformen, som regner ud her. Og her får jeg så 2 nulpunkter, som er minus 2,49 og 18,49. Og ud fra dette kan jeg finde ud af, at den maksimale længde for kuglestødet er 18,49. Og nu maksimal højde, så skal du differentiere ligningen. Og det giver minus 0,1. Og det er x, og det skal så, og det bliver så plus 0,8. Fordi jeg fjerner x, og 2,3 udgår. Nu skal jeg sætte ligningen i lige 0. Og det gør jeg her. Det gør jeg selvfølgelig ved at sætte 0,8 over på den anden side, som giver så skal jeg dividere med minus 0,1. Skal op begge sider. Giver x er lige 8. For at finde kuglens maksimale højde, som den rammer efter 8 meter, skal du putte 8 ind i f. Og det giver, at efter 5,5 meter vil kuglen have sit maksimale højde, som den kan. Baby got me smiling, forgetting all her flaws. My angel lost her halo, so